maskinhallen i Industrimuseet i Horsens lørdag den 8. april. Der er livlig aktivitet. Der serveres blandt andet kaffe og kager. Og kagerne er specielle. De er dekoreret med motiver, som man kan genkende fra emaljeskilte fra 1900-tallet. Og emaljeskilte er emnet for udstillingen Blikfang, der åbner på museet netop denne dag. Borgmester Peter Sørensen taler ved åbningen. Jeg vil bare lige sådan ganske kort sige, at det her med emaljeskilte, eller skilte generelt, det optager mig rigtig, rigtig meget. Jeg synes, det er enormt spændende. Jeg kan ikke sige, hvorfor. Det har jeg altid gjort. Jeg kan sige, at når jeg tager på ferie, jeg har 2 piger og en kone, det vil sige 3 damer omkring mig altid, og når jeg er på ferie, så skal der altid bruges rigtig meget tid på at shoppe. Det er ikke min favoritdisciplin, kan jeg lige så godt sige, men når de tager i store shoppingcenter, eller outlet, eller hvad de gør, så tager jeg ud til de her små marskandiserforretninger og kigger på skilte eller alt muligt andet godt. Og det har altid optaget mig, og det taler rigtig meget til mig. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg synes, at fra den tid, hvor man virkelig siger, at emaljeskiltene havde sin storhedstid, for mig oplever den tid, selvom der var rigtig mange frygtelige situationer, så oplever jeg alligevel som lidt en uskyldningstid. En tid, hvor ting kunne lade sig gøre på en anden måde end i dag. Ikke mindst de menneskelige tankegange, som vi havde, og man havde dengang. Jeg kunne prøve at nævne et eksempel på, at for eksempel et emaljeskilt med Adams cigaretter, de hang i børnehøjde, med en far og en søn, der var på vej glad ned for at hente Adams cigaretter. Det tror jeg ikke, vi havde set i dag, og det har vi jo selvfølgelig en masse kundskab til, hvorfor vi ikke gør i dag. Jeg kunne også nævne Hellerup Is, som jeg har set i Johns Bog. Jeg har aldrig set kun et skilt. Men Hellerup Is viser en dejlig, dejlig, smuk flødeis, hvid, som vi alle sammen elsker den. Og den indtages så er en nære pige, og det er sådan generelt igennem Hellerups Is, at den her nære går igennem. Det kunne man dengang, og det gør vi jo så selvfølgelig heller ikke i dag af forskellige gode årsager. Men det er måske derfor, at det piger lidt til en, at man har lyst til at rode de her skilte, fordi de netop viser, hvordan den tid den var, og hvordan man tænkte på det tidspunkt. Jeg synes, at det skal lyde en enorm stor tak til registrator og forfatter John Juler Hansen, der har tilrettelagt den her udstilling og fået idéen til den. Jeg tror, den har været der en gang før, der er udstillingen knap så stor. Det er jo sådan, det ikke til at komme i nærheden af de her skilte i dag for almindelige penge, og det er blandt andet Johns skyld, for han køber dem alle sammen. Jeg har selv samlet på dem i 40 år, og så har museet jo en samling her på Industrimuseet i Horsens, og så har vi lånt lidt ved private samlere. Og det der er ligefrem samlere, altså nogle skilte? Ja, fordi man kan se, at da nostalgibølgen gik hen over Europa i 70'erne, så begyndte man jo også at samle på den slags her. Og jeg var så en af de første her i Danmark. Er der ligefrem en forening for sådan nogle samlere? Nej, sådan set ikke, men vi mødes hver andet år til sådan et skiltetræf, kalder vi det. Og det foregår som regel over i Nærum ved København, fordi de fleste interesserede af den slags, de bor i København og Nordsjælland. Hvor mange skilte har du selv? Over nok en 300-400. Hvad stor skilte I som mand og mand imellem? Jamen det er et svært spørgsmål, fordi et skilt kan gå for 30 kroner, og det kan gå for 30.000. Så det er ligesom med frimærker. Fordi et frimærke er gammelt, behøver det ikke at være sjældent. Fordi et frimærke er nyt, kan det godt være dyrt. Så det er det samme med skilte. Hvornår lavede man de skilte? Glansperioden var i mellemkrigsårene, altså fra 1920 til 1939.
der blev hovedparten fremstillet. Men det rækker tilbage til 1886, og Carlsberg laver stadig emaljeskilte, der hænger på restaurationerne også her i Horsens i 2017, som de deler gratis ud til deres kunder. Er det ikke en dyr form for reklame? Jo, og det er så også derfor, at Carlsberg er en af de få, der har opretholdt den. Det er jo en langtidsholdbar reklame, og Carlsberg har jo været der siden 1847, og de er sikkert også i 2047, så det kan svare sig for dem at ofre en hel del penge på den slags reklamer. Hvor blev de produceret henne? I sin tid blev de fotograferet ved Gløder Marstrand, som jo i dag ligger i Løsning, og så blev de produceret i Tyskland. Men i dag tror jeg mest, de kommer fra Østeuropa og er fra Asien. Har den danske produktion spillet en rolle? Ja, for vores nationale forbrug af emaljeskilte, for da valutacentralen kom i 1932, så blev hovedparten, for ikke at sige alle danske emaljeskilte, fremstillet i Danmark. Men før den tid var det mest tysk import, og jeg står netop her med et tysk fremstillet skilt fra 1927 med et meget kendt motiv, Adamas cigaretter. Og det er jo et godt eksempel på, hvor langt man var nået i Tyskland med at lave kvalitetsskilte, altså skilte med et smukt motiv og til en rimelig pris, så man var konkurrencedygtig i forhold til både danske fabrikker og andre udenlandske fabrikker. Men så fatter det altså bort, det omkring 1939, siger du? Ja, der går det jo i større, fordi så kommer krigen jo. Og så kommer efterkrigens mangelsituation, men i 50'erne begynder det igen. Men så ændrer det jo sig med butikkerne, så går man over til supermarkeder og den slags. Og så er der jo ikke brug for langtidsholdbare reklamer længere. Så skifter det jo, så kommer der nye reklamer. Det kan være i plastik, det kan være i alle mulige andre former, aluminium osv. Man laver ikke skilte i dag på nær Carlsberg, der skal hænge i 50 år. De her skilte hang jo i 50 år, inden de forsvandt fra gadebilledet. Hvad var deres fjender? Hvordan gik de til? For de var vel ikke evigt bestandige? De her, de kan holde i 500 år. De er evigt bestandige, fordi det er jo en jernplade emaljeret på begge sider, og det gør så, at det kan ikke ruste. Hvis det får stenslag, så går det selvfølgelig i stykker, så bliver det en rustplet. Men ellers så kan det holde faktisk til evigt tid. Men det, der gør, at de forsvinder, det er jo, at fabrikkerne ikke længere vil betale de samme store beløb for deres reklame, som de ville i mellemkrigsperioden. Der gjorde det ikke noget, at et skilt i nutidens penge kostede 800 kroner og blev delt gratis ud til en købmand. Men det vil man ikke gøre i dag, altså sætte en million eller to en reklamekampagne i nutidens midler. Men det vil man altså godt i 1920'erne og i 1930'erne.